Er du snart færdig med lektierne? Må jeg se. Må jeg se, hvad du har lavet. Nej, må jeg se, hvad du har lavet. Er du sikker på, at de er rigtige? Nej. Så der er 8, det er rigtigt, ikke? Og der er også 2 rækker der, det er også rigtigt. Men hvor mange er der der? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så skriver man 6 hernede. Hvor mange er der der? Nej, vi skriver 6. Ja, det er du også skrevet. Hvor mange er der der? 6. Prøv lige at tælle dem. 5. 5. Så må du have skrive 5 der, ikke? Jeg tror, de sagde practice these numbers. Predict the next number in each pattern. Hvad man gør, og de er alle sammen forkerte. Hvad for nogen? Den her, jeg ved ikke, hvad det betyder. Jeg ved ikke, hvad... Jeg ved, at jeg fik de der 2 forkert. Okay. Jeg går lige ind og ser, hvad Claudia laver. Så kig lidt på dem, så kommer jeg og ser på det igen, ikke? Jeg ved ikke, hvordan man kan lave 10'er uden. Hvordan man kan lave 10 af hvad? Ud af 1'er. På 1'er. Det skal bare være 10 1'er. Ikke? Jamen, det er det, som man ikke må. Nå, jeg kommer og hjælper dig. Det ligner ikke lektier, det der. Tror du lige, du kommer i gang med din lektie? Og så sluk den computer? Nej, du er ikke i gang. Du havde gemt det sådan, så du hurtigt kunne finde det frem, hvis jeg kom, ikke? Ja. Hvor meget mangler du? Den der, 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 den der. Ja, ved du hvad? Så lukker vi lige for den, ikke? Jeg har nemlig en overraskelse til, noget vi kan lave bagefter. Men først, når lektierne er færdige, og værelset er ryddet op, ikke? Nej, jeg gider ikke. Men prøv at se, hvor meget det er. Det er alt sammen det samme, som Så skal du da ikke sidde og rydde med computer. Vel? Claudia? Jeg har ikke haft en af de her readings forkert hele grade. Okay. Men det bliver sværere og sværere. Det der bliver mere og mere skrivning. Ja, hvis du øver dig hver dag, ikke? Så ved du godt, så er det ikke så svært. Skal vi pakke det sammen nu? Ja. Lige i mappen ind i din taske. Så kan jeg lige ind og se, om Claudia hun er i gang. Nej, far. Far. Hvad er der? Lige være stille. Nu filmer vi simpelthen en krebs, som svømmer rundt ude i swimmingpoolen i dag, som Claudia fangede sammen med Kasper. Hun vidste ikke, at den var der, indtil jeg kaldte. For jeg så en æren derude. Så jeg gerne ud til æren. Hvis jeg var en mand, så ville den der krebs ikke være der. For så ville jeg ikke løbe efter æren.
Laver du lektier? Ja. Er du snart færdig? Nej. Du sagde, du kun havde en lille smule, ikke? Ikke? Jamen, du er nødt til at blive væk, Claudia. Jeg er færdig. Og det er altid sådan en plet på maven, hvor det ikke er noget hår. Hvor længe har du haft det? Altid. Det ser ikke rigtigt ud. Nå, den der bagved den står. Det passer på den anden. Og et rent køkkenbord. Prøv lige at vise den der. Så skal vi se. Hvad vil du godt vise? Den der. Men så gør, hvad de selv. Vis mig, hvad de kan. Den kan styre blæseren, den der, ikke? Så den kører langsomt eller hurtigt. Og så kan man skrue op og ned for lyset. Det er nemlig rigtig smart. Kan vi lige se, hvor pænt du har ryddet op på dit værelse, Kasper? Kasper, ved du hvad? Ikke så heldig, vel? Mens Claudia lige laver sin lektie færdig, så tager du lige og rydder op på værelset, ikke? Selv skildpadderne bliver bange, så roder det. Men skulle du ikke sove? Hvad? Claudia? Du prøver. Det er godt med dig. Ja, så slukker vi det. Læg dig ned, ikke?